Okay, så lige nu står jeg udenfor en slikbutik, der har rigtig meget mærkeligt slik, så jeg skal ind og blande med. Okay, så jeg skal have noget af dem her i hvert fald. Jeg tror det er fint. Accident. Ja. Okay, så jeg skal godt lade tage mig af dem her. Det føles nærmest som en sten. Det er ret vildt. Det er madmandler eller noget. Ja. Og den skal jeg gøre plads her. Jeg tror, det er meter. Okay, så det er sådan noget, den her ting her. Så det er det, hvad vi... indtil videre. Ja. Du skal ikke snakke om noget. Okay, så vi skal også have... Jeg tænker bare, jeg tager en af dem her også. Okay, så der er også nogle sten. Den får vi også lidt af. Okay, så jeg har også set sådan noget, der ligner sådan noget skumpelis. Sådan tænker jeg, så får jeg med. Jeg tænker, jeg tager sådan lidt lyserød-agtigt. Er du klar til det? Og så skal vi selvfølgelig også prøve nogle af de guld. Så. Wow. Og det tænker jeg, det er fuld så. Så har vi simpelthen fået blandet noget. Og så tænker jeg, at vi skal hjem og spise det, så. Hej, jeg er så sauce og sille. Nå. Efter byen på en meget god shoppetur, er det ikke rigtigt? Så nu skal vi simpelthen smage. Så hvad tænker I, vi starter med? Jeg vil gerne prøve en sten. Så prøver vi en sten. Dem her, som der er, så skulle ligne sten åbenbart. De føles ikke rigtig som sten. Men... Det lyder som sten. Det lyder som sten. Det føles ikke som sten. Nå, jeg tager sådan en her. En sort sten? Ja. Jeg tager en brun sten. Jeg tager sådan en her sort. Skål! Jeg synes ikke, det så lækkert ud. Er I klar? 3, 2, 1. Lige lidt lort. Fy for helvede. Hvad er det? Ej, Stine! ASMR. Så har vi macaroon. Giant macaroon. 9 ud af 10. 10 ud af 10.